denne video vil jeg vise, hvad klubbens baneansvarlige kan gøre i kampprogrammodulet. Modulet kan findes under 3.2 kampprogrammer, men dog kun for klubsider. Først vil jeg vise opsætningsmulighederne. På klubbens forside kan du vise næste og sidste kamp, og du kan eksportere kampene til klubbens kalender. Her kan du bestemme, om holdsiderne selv må kunne importere kampprogrammer eller ej. Og her kan du sætte indstillingerne for infotavlen. Den vender vi tilbage til sidst i videoen. Men lad os kigge på, hvordan vi importerer alle klubbens kampe i én arbejdsgang. Vi starter med at finde klubbens kampprogram. Og så sætter vi en dato, et datointerval. Og jeg vælger alle kampe. Så har vi dem herunder, alle sammen. Så skal vi højreklikke på Excel-ikonet og så vælge kopier linkadresse. Og den sætter vi ind her i det her felt. Nu viser den først, hvad den har hentet. Så tjekker vi lige, at det ser rigtigt ud. De rigtige ting står under de rigtige kolonner. Og så klikker vi på fortsæt. Nu importerer den det først. Så er alle kampene importeret. Nu skal de så fordeles rundt til holdene og spillertrupperne, så trænerne kan bruge dem. Jeg laver lige et par stykker, og så snyder vi lidt og springer i tiden. Sådan, så er de alle fordelt. Nu kan vi tildele baner og omklædningsrum. Så har jeg gjort det. Så kan man se en baneoversigt. Du kan også eksportere banefordelingen som et Excel-regneark, så du kan arbejde videre med det. Og nu skal vi så kigge på infotavlen, som jeg lovede i starten af videoen. Den har to funktioner. Sådan et planlægningsværktøj for trænere, så de kan se om en bane er ledig for eksempel. Eller bare se hvilke kampe der er. Den rigtige infotavle, den har vi her. Den viser de kommende hjemmekampe. Og der er 2 sider. Når der er gået et stykke tid, så skifter den automatisk til side 2. Det var lidt om kampprogrammodulet for klubbens administrator.